Mikkel Hansen har foreslået, at jeg skulle prøve at kigge på en artikel fra 2005 i Kristelig Dagblad. Det er en artikel, som er skrevet af Christian Brød Thomsen. Og her anklager Christian Brød Thomsen kristendommen for at være lige så voldelig som islam. Hvis du ikke allerede har set første del af min respons på Thomsens artikel, så ligger den på min kanal. Og nu skal vi i gang med anden del. Der bliver det nemlig rigtig, rigtig interessant. Lad os prøve at kigge på det. Inden vi kigger på det, abonner lige på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det. Og nu kommer vi så til den mest interessante af de her eksempler. Nemlig lignelsen om de betroede pund. Den finder vi i Lukas 19, 11-27, og det er helt bevidst, at jeg lige læser det hele, for det skal ses i sin sammenhæng. Mens de hørte på ham, fortalte han dem også en lignelse, fordi han var nær ved Jerusalem, og fordi de mente, at Guds rige straks ville komme til syne. Han sagde, en mand af fornem slægt rejste til et land langt borte for at blive anerkendt som konge, og derpå vende tilbage. Han kaldte 10 af sine tjenere til sig, gav dem 10 pund og sagde, arbejd med dem, indtil jeg kommer tilbage. Men hans landsmænd hadede ham, og de lod udsendinger rejse efter ham for at sige, vi vil ikke have den mand til konge over os. Da han så vendte tilbage, efter at have været blevet anerkendt som konge, lod han de tjenere, som han havde givet pengene, kalde til sig, for at få at vide, hvad de har tjent. Den første kom frem og sagde, herre, dit pund har indbragt 10 pund til. Da sagde han, godt du gode tjener, du har været tro i det små, derfor skal du have myndighed over 10 byer. Den anden kom og sagde, herre, dit pund har givet 5 pund. Og til ham sagde han, du skal have 5 byer under dig. Så kom den næste og sagde, herre, her er dit pund, jeg har haft det liggende i et tørklæde. Jeg var nemlig bange for dig, fordi du er en streng mand, som tager ud, hvad du ikke har sat ind, og høster, hvad du ikke har sået. Til ham sagde han, efter dine egne ord vil jeg dømme dig, du dårlige tjener. Du vidste, at jeg er en streng mand, som tager ud, hvad jeg ikke har sat ind, og høster, hvad jeg ikke har sået. Hvorfor anbragte du ikke mine penge i en bank? Så kunne jeg have fået dem igen med rente, når jeg kom tilbage. Og til sine folk sagde han, tag punden fra ham og giv det til ham med de 10. De sagde til ham, herre, han har jo 10 pund. Jeg siger jer, enhver som har, til ham skal der gives, men den der ikke har, fra ham skal selv det tages, som han har. Men mine fjender der, som ikke vil have mig til konge, fører dem herhen og hug dem ned for mine øjne. Thomsens påstand er altså, at Jesus i den her passage befaler kristne at dræbe vantro. Hvis Thomsens formodning den overhovedet kan være korrekt, så må vi altså kunne identificere både Jesus, de kristne og de vantro i den her lignelse. Da Thomsens formodning er, at det er Jesus, der kommer med befalingen, ja, så må Jesus jo i lignelsen være kongen. Hvem er så de kristne? Ja, det er jo helt indlysende. Det må jo så være tjenerne. Og da kongens befaling om at hugge nogen ned, den går på hans landsmænd, som ikke ville have ham til konge, ja, så må de vantro jo være de landsmænd til kongen, som ikke ville have ham til kongen. Og her opstår faktisk det allerførste problem. Det handler om kongens landsmænd. Det vil sige, at det i hvert fald ikke kan være alle vantro. Det må være en bestemt gruppe af mennesker, nemlig kongens landsmænd. Og Jesu landsmænd, det er jo altså jøderne. Hvis altså Thomsen har ret i, at det er en befaling om, at der er nogen, der skal slås ihjel, så er det i hvert fald ikke alle vantro, men kun de jøder, som ikke vil have Jesus som konge. Det løser selvfølgelig ikke problemet i sig selv, men lad os lige prøve at kigge lidt videre på, hvad der rent faktisk står i teksten. Se, kongen rejser jo væk, og mens han er væk, så skal hans tjenere, som jo altså så skulle være de kristne, de skal passe på hans ejendom. Men de kristne, de dukkede jo først op i verdenshistorien efter Jesu korsfæstelse, død og opstandelse. For før den tid, der var der ingen kristne.
Det vil altså sige, at når kongen rejser væk og kommer tilbage igen, så handler det om Jesu korsfæstelse, død, opstandelse, hvor han rejser væk, og så først senere kommer han tilbage på dommedag. Først når kongen vender tilbage igen, kommer den her befaling. Det betyder altså, at hvis kongen er Jesus, og tjenerne er de kristne, så får de kristne i hvert fald ikke besked på at slå nogen ned, at dræbe nogen, at hugge nogen ned, før Jesus vender tilbage igen. Det er han ikke endnu. Det vil sige, det her, det kan altså ikke være en befaling til mig som kristen om at dræbe vantro jøder. Men der er flere problemer med Thomsens fortolkning. Hans formodning er, at den her befaling gives til de kristne, altså til tjenerne i den her lignelse. Men det står der rent faktisk ikke i teksten. Kongen befaler sine folk at tage noget fra en tjener og give til en anden tjener. Vi ved ikke, hvem de her folk er, men vi ved i hvert fald, at de folk ikke er tjenerne. Og derefter så giver han befaling om, at der er nogen, der skal hugges ned. Lad os lige prøve at tænke på, hvordan det normalt ville foregå, når vi taler om en jordisk almindelig konge. En konge, der vil have sine fjender dræbt. Hvem sender han afsted? Sine tjenere? Nej. Må ikke snarere, han sender sine soldater afsted. Det er jo dem, der er trænet til den slags ting. Det er faktisk deres opgave at føre krig. Det er deres opgave at slå ihjel. Det ville være enormt besynderligt, hvis tjenerne i den her fortælling lige pludselig ville få besked på at slå nogen ihjel. Det er slet ikke deres opgave. Konklusionen er altså, for det første, vi ved ikke, hvem der får besked på at hugge nogen ned. For det andet, det kan ikke være alle vantro, der skal hugges ned, men kun de landsmænd til Jesus, altså jøderne, som ikke vil have ham til konge. For det tredje, det her det kommer først til at ske på dommedag, når Jesus vender tilbage. Og det leder os så til nummer 4. Det kan altså ikke være en befaling til mig som kristen, at jeg skal slå nogen ihjel. Men summa summarum er altså, at den her lignelse på ingen måde kan ses som en befaling fra Jesus til kristne om at slå vantro ihjel. Og selv hvis vi tolkede den på den måde, det kan man ikke, men selv hvis man gjorde, så er det altså stadigvæk først noget, der kommer på dommedag. Det betyder, at kristne i dag ikke skal udføre den her, selv hvis man tolkede på den her meget ekstreme måde. Og så en vigtig pointe her til sidst. Mig bekendt, og så må du jo rette mig, hvis jeg tager fejl, men mig bekendt har den her lignelse aldrig i hele kristendommens historie været brugt som en legitimering af at slå fremmede ihjel, slå vantro ihjel. Jeg kan tage fejl, men jeg har aldrig stødt på det.